Altså YouTube, Patrick Eller her med en ny video. Jeg vil bare gerne vise jer, hvordan det er med mit dæk lige nu. Hvor meget er det dæk lige? Så vi starter her med Via Dragon Skull Summit. Her. Og nu så har vi 6 bomb. Så må vi sådan her. Og så er det meget gerne 4 mountains. Ja. Det er meget gerne 10 mountains. Ja, der er 10 mountains. Ja. Det var så landene. Nu kommer vi til creaturesne. Først så starter vi med 3 Stormbæk. Nobble. Nej, der er en af. Så er det spiller noget Fanatics af den her video, eller en skolesystem. Så kan jeg altid bruge kontakte mig. Sådan. Så har vi 4 Reckless Cackler. Et Unleash for 1 mana. Jeg kan rigtig godt lide den til Akku. Og så har vi 2 Exilider, skal bruge det mere. Så jeg ser helt fast, så kan jeg altid. Når jeg må læse, så mangler jeg også et blot crit. Så har vi 3 Ashilla, 2 first strike haste. Hver gang en player kaster et spell fra his graveyard, så deler den her 3 damage til hende. Også en af. Så har vi 4 Spike Jester. Det tror jeg, det er helt. Vi har en rigtig smart Gilmage. Det kan blot. Vores næste er Furry Kill Assassin. Så har vi faktisk stykker. Mange er 3. Ja, så har jeg en Boris Corner. Og der er også 3. Og så har vi en Hellhole Failure. 4-3-2'er Unleash. Du kan tage 4 sacrifice den rigtig 4 damage til target på den. Ja, så det kan man på med på den lige. Det giver sin power til først. Så kommer vi til Odor-spiller, så Sorcery's Instant Enchantment. Så starter vi med 4 Pillar of Flame. To Deals Grace. En Blast to Mustak. Jeg kan rigtig godt lide den. Og jeg har 3 Reckless Charm. Nej, der er en af. Den Ultimate Pricey. Så har vi 4 for 3 mana. Deals free damage attack to your player. Det kan jeg godt lide. Så har vi 3 Sinistcha Fusion. Yep. Ser vi Flee.
Og en frække langt bag. Ja, det er så mit dæk, som det er nu. Så jeg vil gerne have, hvis der er nogen, jeg kan møde her. Altså, lige nu er jeg på ferie på 3 til mænd. Hvis der er nogen, jeg kan møde i Fnatic om fredagen til juniorturneringen, så er de lige til at komme med noget af det, jeg skal bruge. Og det vil faktisk være ret dejligt, hvis der var. Ja, det var så mit dæk, som I så der. Ja, vi ses slut her for Patrick.